Ja, så vil jeg byde velkommen. I kan måske ane, hvor jeg filmer fra. Jeg er i en have oppe i kirsebærtræet, som man kan se. Og så fik jeg jo lige en idé, da jeg ved at være oppe og blive noget kirsebær i mit kirsebærtræ. At det kunne da være sjovt at filme ham herfra. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg er cirka 4-5 meter oppe. Og der er selvfølgelig så mange af de her blade, så det er lidt svært at filme haven heroppe fra. Og jeg er faktisk... Ja, det er så toppen. Så jeg kan nok ikke komme herop. Men jeg fandt ud af, at man kunne klatre herop. Og så kunne man jo nå alle de kirsebær, som der er oppe på toppen. Filmede jeg ned på jorden her. Og her er der fri udsigt hen mod stadion derovre. Og Horsens Forum. Og jeg ved ikke, hvor meget I kan se, men Horsens Business College ligger lige herovre. Med en gamle handelsskole. Ja, jamen det bliver spændende at se det her, når jeg kommer hjem. Så kan jeg se det på skærmen. Jeg kan have det godt.